I worry about the other settlements in the hold. Unwalled, lightly manned. Disrespect the law, you disrespect me. Okay. Nu går jeg ind i Dragon's fucking Reach igen. Okay, jeg kommer ind. Loading. Ja. Yeah. De er stadig i kamp derinde, men de har ikke set mig endnu. What? De står og slås mod randomness. Slås mod randomness. Okay. What is it? Prøv at gøre noget sjovt. Gør et eller andet. Nu går jeg derinde. I'm going in. No, no, don't do it! De kommer nok igen! Tag den lyd, du laver! Det er jo... Nå, hvad? De angriber Lydia! og Lydia er røget ned. Nu begynder de at angribe mig. Er hun blevet flået ned? Ja. De har bare nakket Lydia. Hvad fanden laver de? Det var en bug. Åh gud. Nej, jeg skulle ikke gå ind i Jarls quarters. Der kommer de også bare og jagter mig. You're outmatched. Yeah, I think so. Jeg kan høre dem bag ved mig. Løb. Løb. Ud af Dragon's Reach. nej. Det er dog verdens mest forfærdelige sted nu. Fordi Lydia går rundt derinde, nu er der bare de... Du skal prøve, så du kan snige ind og så snakke med Avanichi. Og så se, om du kan få købt dig et hus, så Lydia kan komme ud af Dragon's Reach. ja, jeg har ikke nok penge. Altså skal du skynde dig så sige til Lydia, Lydia, nu, jeg har hjælp! Eller, jeg har brug for hjælp, hedder det nu! og så er det bare sådan, hvad? Og så er det bare, ud! med pile, der flyver om ørerne, og vagter, der går ind og prøver at slå dig ned. Okay. Things have settled, I think. Der er stadig røde dots på mappet, men jeg går derind lige om lidt. I'm going in. Jeg har ikke gjort noget. Så er de røde dots væk. Du fucked os ind, altså de bare tænkte, nej, ham der Dragonborn, der fuck ham. okay, jeg går derind nu igen. De siger, leave me alone, hey, watch what you're doing. So, little kid, don't you worry. I'm here to protect you, not harm you. And you too, what about you? I might just be a servant. Ain't nobody high and mighty in these halls. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg tager. Don't you forget. Okay, jeg løber bare ind. De går godt nok efter mig, men... Psychopath! Jeg har ikke noget. Lydia siger, what was that? Hello, Avanichi. Oh, you got a dagger. Shit. Jeg må ikke angribe nogen. Au! Avanichi, stop